begrænse, hvor mange pile man kan have i sin kop, og normalt var det jo sådan, at når sådan to grupper kom op og slås, så satte den ene gruppe pile tilbage mod den anden. Men da englænderne ikke rigtig havde nogen bueskytter, så fik franskmændene ikke deres pile igen. Så det går egentlig meget godt. På et tidspunkt, så siger normannerne, at nu skal vi skyde fra de der pilebomber ned imellem englænderne. Så til at begynde med var det faktisk englænderne, der førte kampen. Men de glemte det her med, at de skulle blive stående. Så de begyndte at forfølge franskmændene. Franskmændene havde lavet også, som om de var på retræten, og det udnyttede englænderne til at løbe efter dem. Det skulle de aldrig have gjort. Så løb franskmændene op og angreb dem, og resultatet blev, at mange englændere blev lagt ned. Jeg ved ikke, hvor langt det her tæppe er, men det er jo sindssygt langt. Og ja, jeg tænker, at jeg vil lave en video af tæppet. Og sådan er det jo. Men det er langt, så jeg advarer. Men der forstår jo, efter hver sådan en lille, hvad kan man kalde det, halv meter eller et eller andet tæppet, jamen så er der jo en historie. Ligesom her, kan man sige, Harald sejler hjem til England og rider til London. Det er så det, der sker på det her stykke af det her flotte vævede tæppe. Det er jo sindssygt flot, jo. Sindssygt flot og imponerende. Her der er det for eksempel, hvad står der her? Der står der, Harald får foretræde for kong Edward, som syg og svag sidder på sin trone. Den dårlige samvittighed lyser ud af Harald, mens han aflægger rapport. Så kan vi se her, at det er så kong Edward, der sidder på sin trone her, syg og svag, og man kan godt fornemme det sådan i ansigtet, som det er blevet lavet. Han ikke har det så godt, men dog stadigvæk er en mægtig mand jo. Og Harald, som der får foretrædet sådan sammenkrumpet og bukket og ydmyg, der fortæller sin crazy historie. Og ja, det er som jeg siger, tæppet her, det er jo en lang giga historie, og det er jo så flot lavet jo, så man tror det er løgn. Så uanset om I kan lide det eller ej, så får I altså hele tæppet. Det gør I altså. Det er jo altså ikke hver dag, man ser det her. Det er jo 100% unik jo. Hvad sker der der? Skibene trækkes i vandet og fortøjes. Okay. Og se hvor flot det er. Vi befinder os ved Edvard Bekenderens hof i England. Edvard Bekenderen eller Edvard... Hvad står der her? Her rider Vilhelm med sine mænd til stranden for at gå ombord. Og så sejler de. Og så er de her fine symboler, som der er nede under. Og sådan er det bare på hele. Det må være en fønix og en hund, der jagter en fugl eller et eller andet. Hvor er det smukt. Og så kan vi se her ved scene 29, der hestene går fra borde, og mandskabet rider til Hastings for at skaffe proviant.
Så vi er jo i den tidlige middelalder over i England jo. Så ja. Siger efter, om man er klar til at sejle. Manden, der står og peger ud på skibet, har stået der jo selvfølgelig siden tæppet blev lavet. Det var flot, var. På sin nakke. Så begiver man sig ud, og da der ikke var havn, men man var nødt til at gå ud i vandet, så har de kiltet bukserne godt op, og for at man ikke skal lugte til våde hunde undervejs, så bærer de hundene og falken ombord. Vi går lidt videre. Man sejler ud i skibene. Der er ganske vist 5 skibe tydet på tapetet, men man mener, at Scene 38. det drejer sig om hele vejen. Hvad står der om det? Ud i noget hårdt vejr, det Der står, der gøres klar til kamp. Wilhelm ses iført brynje og hjelm og bliver taget til fange af Grev og arm og med sværd ved side. En af hans mænd fører hans spanske stridsheste frem. Rytterne forlader Hastings for at kæmpe imod kong Harald. Forrest rider Wilhelm. Så er vi jo så herover. afleverer sit sværd, men Der er så Wilhelm her, der rider forrest jo. Så der kan I se sådan en historie. Den dækker sådan et stykke. Og lige nu er vi på 39. Og vi er jo ikke færdige endnu jo. Som I kan se, der er jo gang. Der er jo gang i showet jo. Bueskytter, heste og kaos og kampe. Hvad står der så her? Scene 42. Haralds hær danner en skjoldmur mod normannerne. Vi er i Hastings i 1066. Det er der, hvor vi er. Og det er der, hvor at englænderne, det vil sige også dem, som de danske vikingerne har allieret sig med, de kæmper mod normannerne, som der kommer jo fra Normandiet, og de har også Bretagne i Frankrig, og de har sådan nogle forskellige steder, uden at jeg er 100% sikker på det, men de er efterkommer af vikinger, som der slog sig ned, og så har de så også udviklet gode kavaleri-skills på det her tidspunkt, hvilket vikingerne og englænderne egentlig ikke har. Og der skriver man her ved scene 46, tæppet skildrer meget realistisk de blodige kampe, som krævede mange ofre på begge sider. Og det er her, hvor at man kan sige, at gamle England egentlig forsvinder. Så bliver de her tidligere saksiske herrer, altså konger og sådan nogle ting, jamen de bliver så udskiftet med normanniske krigsherrer og sådan nogle ting. Og det er blandt andet dem, som Robin Hood, han kæmper imod. Sheriffen i Sherwood, han arbejder jo for kong John jo, som der er normander selv jo. Den får en ordentlig den her hest her, de vælter rundt. Så det er en økse lige i hestens hoved her. Så der er sgu godt gang i den, må man sige, i slaget ved Hastings her. Og det er som sagt, det er 1066, det her sker. Og den ene side, som jeg siger, det er normannerne, der kommer til England og angriber England. Og den side, som vi holder med i år, det er jo englænder og danske vikinger, som der har slået sig sammen for at bekæmpe den her invasion af normanner, som i virkeligheden også består af vikinger. Her bliver kong Harald dræbt, og dermed slutter slaget, som har været i 8 timer.
Det er vildt nok. Det er vildt nok. Englænderne er flygtet her. Ja, det er der ikke noget at sige til jer. For det går ikke særlig godt. Vi går herover og tager det sidste. Hvad står der her? Scene 1. Det grå æbletræ. Slagmarken ved Hastings. Wilhelm rider med sine mænd imod Dover. Sådan. Og så kommer de så åbenbart til London. Wilhelm kommer åbenbart til London og bliver kronet. Kroningen af William Erobreren. Ja, der kan man bare se. Det gik ikke stille af for sig i gamle dage. Bestemt ikke. Men sikkert er et fantastisk tæppe. Sikkert er et fantastisk tæppe. Og alle de her sjove fabeldyr og alt muligt, hvad her er. Er det nogen, der står ved en ovn eller noget andet hernede? Det er jo fantastisk jo. Prøv at se, hvor farverigt og smukt det er. Altså, fantastisk. Ja, det tog lidt lang tid at gå det her tæppe igennem, men jeg synes i hvert fald også, at det er meget, meget smukt, og jeg har lyst til at dele det med jer. For det er jo helt unikt stykke verdenshistorie. Ja. Så ja, hvad det hedder, produkttæppet eller sådan noget lignende. Eller det hedder, jeg kan dog nok udtale det, men det er sådan noget lignende i hvert fald. Kan I nu have en rigtig dejlig dag.